og velkommen til YouTube. I dag så skal vi så skal I gøre sådan her ud af spillet. Skal vi have i options. Vi skal blive lidt jøde. Det skal vi ikke i. Vi skal i control. Det skulle vi jo bare ikke. Så siger vi det. Skal i hvert fald have de options. Så her er det. Så kan vi spille igen. Håber jeg. Så kan vi gå hen og gå sådan her. Og så skal vi lige vente lidt. Og hvis I kan lide videoen, så må I meget gerne like eller noget. Bare skriv noget i kommentarerne eller et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad der gør med en computer, hvorfor den ikke gider tænke dernede. Ja, okay, den tænker lige lidt. Så tænker den igen. Og nu tænker den ikke mere. Nu tænker den igen. Og denne video her, hvis jeg ikke allerede har sagt det, så kommer den til at være 10 minutter. Det har du sagt. Okay. Min ven sidder lige og siger, at det har jeg sagt. Jeg skal nok lade være med at sige det. Og så er vi simpelthen herinde i spillet. Jeg har spillet lidt, og der gør jeg klar til at havle. Nej, til at gå til plads. Der er nu 2. Jeg vidste lidt, hvor jeg skal stå. Vi kan stå her. Ja. Hvor? Ikke det. Jeg kan ikke komme ind. Jeg er bare lidt. Så skal vi lige op på den her også. Vi kan en hestekød. Min ven sidder lige og spiller Minecraft. Og hun har lagt en video ud med mig, som der høster og kører over med det og musik på. Hop ind og tjek hans YouTube-kanal. Han kan lige sige, hvad YouTube-kanal hedder. Christian K.P. Pedersen. Den hedder Christian K.P. Pedersen. Så bare Christian Pedersen. Christian Pedersen, så kan jeg godt det. Og jeg har et billede, hvor jeg er sådan et billede af en bamse. Ja. Nej, det er slet ikke med bamse. Nej. Vi skulle i gang med at havle her. Jeg fik den der var det.
Kom, Lasse, kom. Nej. For heller ikke. Og vi glemte en god ting. Sådan der. Jeg kan nemlig med det her med motel. Det gider min egen røver, hvis det er kun. Så flyt. Ja. Så tager vi nemlig det her til. Og hvis jeg ikke når at sige farvel til jer i videoen, det er fordi, jeg kan ikke se, hvor lang videoen den er, så det kan godt være, at jeg ikke når at sige farvel, men til næste video, så siger jeg, at jeg kommer til at glemme, at jeg sagde, at jeg ikke kommer til at sige farvel. Så jeg skal nok komme til at sige farvel til dem af jer, der godt kan lide det. Jeg lægger ikke video så tit. Det er fordi, jeg ikke har tid. Det tager lang tid at snakke til. Men som du kan se, så er vi ved at have. Og det har jeg sagt Næsten. undskyld, jeg siger det, men nu er min hard worker fucket op. Det skete også der, hvor jeg løb op. Der var der også et andet. Jeg havde dem ikke så for dem. Det går godt. Næsten. Så ham der høres noget, ham der løber. Skal det ikke give dig ret? Ja. Kom herop. Skal jeg se traktoren indvendigt, og det er en Jadea, som I kan se her. Der står Jadea, og Jadeaen, og den har 8.570 hestekrafter. Vi glemte lige at tage den her ud der. Den er allerede blevet beskidt. Wow. Herover til den anden, og så kan vi tage den sidste. Og det er så stærkt. Ja. Der var allerede færdigt. Man kan jo kæmpe, fordi det kommer til et stykke, det skal bare til det her. Hvis jeg var færdig, så ville jeg nok have sagt